Sæsonen er jo slut, jo. United sæsonen har været helt smadret, jo. Og jeg synes godt lige, at vi kan tage den her historie op. For det er lige en historie, ikke? Altså, Ranjek fyrer i United. Han fyrer United. Og Ranjek, han kom jo ind for ligesom at få styr på det. Ja, i stedet for Carrick, han var derinde. Du ved, Ole Gunnar blev fyret, så kom Carrick ind og overtog midlertid. Så kom Ranjek ligesom ind for ligesom at og køre resten af sæsonen færdigt. Det blev ikke, det blev ikke bedre, at Ranjek kom ind. Spørgsmålet er, det lyder helt smadret det her, det lyder helt smadret, hvorfor Ole Gunnar var så dårlig. Måske bare kørt med Carrick resten af sæsonen og så ansætte en ny manager. Ranjek, det har været mærkeligt. Også det der med, at han kommer ind, og så at han bliver midlertidig træner Ranjek i United, samtidig med at han får en, skal have en konsulentrolle i 2 år. Det er noget mærkeligt noget. Det har været et fucked up forløb. Og så annoncerede han her for en måned siden, at han så var blevet ansat som Østrigs lands træner, og så var der snak om, at så skulle han fortsætte sin konsulentrolle, og så var der snak om, at han skulle fortsætte konsulentrollen på fuld tid, og så bagefter så var der snak om, at han skulle kun arbejde 6 dage om måneden. Hold nu op, United skal være en seriøs klub på niveau med de allerbedste. Det er der, hvor United skal kæmpe med om det allerbedste, vinde Premier League, vinde Champions League. Det er der, de skal høre hjemme, og så ansætter man ikke en mand, hvor man ikke ved, hvad det er, hvilken rolle han skal have. Hold nu op, i alle andre klubber, der ved folk, hvilken rolle de har. Stop. Det har været et ulækkert forløb, og det her, det er den rigtige løsning. Ud med manden. Fint op, du var der. Det blev ikke bedre under Ranjek. Vi kan rose Ranjek for og ligesom at fortalt, hvor skandaløs klubben har været. Hvor dårligt det har været. Han har fortalt, hvor dårligt det har været i medierne og så videre. Han er virkelig... Han har sagt alt det, vi godt vidste, men han har sat ord på det i hvert fald. Fortalt det til offentligheden og så videre. Han har exposed klubben og så videre, så det har sådan set været lækkert. Men ja, det har været en skandale forløb. Så fint nok, han ryger ud. Jeg er pisselig glad med Ranjek. Nu kommer til en hard, og så tager vi den derfra. Ikke? Men det har været... Sæsonen har været så forfærdelig. Ole Gunnar har været... Han er altså inkompetent. Nu ved jeg ikke, om Ranjek er inkompetent, men han er i hvert fald... Han var en lappeløsning, som var mærkelig. Så skal konsulentrolle, så Østrigs manager... Ej, jeg ved ikke. Altså, man kan sige, at Ranjek har brugt United som et springbræt til ligesom at få sit navn frem. Okay, han bliver ansat som midlertidig manager i United. Okay, jamen det kan ligesom... Okay, det giver noget på CV'et, at du har været i United. Det gør det der, og så kommer han til Østrig. Ikke? Så ja, lad det være. Jeg er lige glad. Men igen, det viser, hvorfor United har haft den dårligste sæson i... Den dårligste pointmæssige sæson i 30 år, fordi der har været sådan nogle beslutninger her med Ranjek og så videre, så får man en midlertidig manager ind og så videre. Jeg synes slet ikke, man skal ansætte en midlertidig manager, med mindre der er chance for, at han kan blive den permanente manager. Så kan man lige så godt køre videre. Du kunne lige så godt køre videre med Carrick. Grunden til, at man ikke kører videre med Carrick, er fordi han var en del af Ole Gunnar Slinget, der ved, sammen med en, der hedder McKenna også. Ikke? Så ja, farvel til Ranjek. Nu ser vi fremad med Ten Hag, men det har været den ene dårlige beslutning på den anden i år med United. Det har været mere end et galehus. Det har været, det er nærmest Esbjerg-niveau, så dårligt at køre United. Ikke? Det må man sige. Det er helt vildt. Ikke? Så, okay. Farvel til Ranjek. Tak for det. Tak for ingenting. Vi er hurtigt videre, og nu ser vi fremad mod den nye sæson med Ten Hag. Det bliver vanvittigt spændende. Og så håber vi snart, hvornår kommer den første signing? Hvem er De Jong? Der er helt stille i dag med De Jong. Hvad sker der? Får de signet ham der Timber? Hvad sker der? Hvem trækker de op af hatten? Så videre, så videre. Ikke? Ja, lad os se på det. Vi glæder os rigtig meget til den første signing. Det er altid det, der kan give lidt håb. Men lige med de signer, så går der et par år, før at det kommer til at blive godt. Ikke? Altså, men det er sikkert til at få en rejde næste år, det er, hvis man kan få en top 4 hjem, og så bygge videre til om 2 sæsoner. Det er det handler om, ikke? Så farvel til Ranjek. Han er da fuldstændig ligegyldig. Det må vi indrømme, ikke? Men godt at han ikke skal dobbeltjobbe. Det sagde jeg også, da det var. Den video lavede jeg også, da han snakkede om det her dobbeltjobbe. Du skal fandme ikke dobbeltjobbe. United, der dedikerer du 100% af dit liv til at lave det rigtige stykke arbejde. Ikke, hvis man er kvalificeret til rollen, ikke?
og ikke alt muligt med dobbeltjob. Som sagt, det kan håndbold, holdtræner kan godt være dansk landslagets træner, og så træne i en klub. Men det er håndbold. Jeg respekt til håndbold, men det er fodbold. Det er sådan noget andet, ikke? Præcis, hvad jeg vil have.